kan det faktisk. En eller den opsat der, og der faktisk en, der skulle stå til lidt skade, så det er lidt mere fast i det. Kan du sige, Frederik? Det bliver det nogle gange, når man skal nå banen her, til det skal nå at være færdigt. Kan du sige mere? Du skal aldrig blive mørkis. Det er mig aldrig. Oliver? Du skylder mig 10.000 kroner på den. Helt med dem. Du er allerede her nu. Hvis man er færdig, må man så godt skrue ud. Fordi jeg er så lækker. Det er jo fordi, jeg er en tv-stjerne. Ja, men også derfor, jeg kysser dig. Det er fordi, du var så lækker. Det er derfor, vi kan søge penge. Nej. Det er derfor, han giver så kramme. Jamen, han er også kendt, det du jo. Jo, se, der er en, der er lige ved at have en glad Oliver. Hvor er der i? Oliver. Kameraet kommer til at slå det på YouTube. Jeg bliver bare venner der på William. Okay, nu kan jeg ikke selvfølgelig. Er der nogen, der har YouTube? Jeg kender ikke den der. Men jeg kender den her. Jeg kender du også den her? Må jeg gerne gå ud og tage noget og drikke? Jeg skal gå ud på viset. Charlotte må godt gå ud og tyske. Okay. Men det er jo styrende. Hvad er det, Maja? Nogle gange så kan tøj godt blive væk. Fordi der knager. Ja. Kan det? Mangler du noget? Hvad vil lidt Markus Nord gå? Så prøv lige at høre, hvad Frederik siger. Det er noget tøj, der bliver blevet væk. Nej, men du er bare det. Nej, jeg ved ikke. Ja. Og du mangler du noget, eller? Nej. Men det ved jeg, Clemen gør. Markus Nord og Gustav, så I kan følge med. Jeg ved, Clemen han mangler sin grønne jakke. Er der nogen, der har set Clemens grønne jakke? Du mangler også en jakke. Er den mørkgrøn her? En dejlig lækker færdig kage. Lilian, vil du ikke godt være sød? Er det ikke sådan lidt, den er sådan lidt militæragtig? Ja. Den er med mange knapper. Og lommer. Og læder. Nej, ikke læder. Mit vej. Hvad? Vi sidder der. Du skal ikke finde min kage. Oliver. Gustav, hvordan ser din jakke ud, som er blevet væk? Nej. Det kan du godt glemme, Fister. Markus Nora. Den er hvid og sort. Den er hvid og sort. Og der er sort. De er sorte. Også det er løs. Okay. Så hvis der er nogen, der ser sort og hvid Nora, Jakke. jakke, så pak den lige sammen, Mask. Fold den sammen. Det var kun det sorte, der var stribet. Det er det med næse på.